Robin! Nej, den var. Nej, du gør ikke. Nej, du gør ikke. Nej. Ja, sgu da, jeg filmer. Filmer du en YouTube-video? Yeah. Hej YouTube! Farvel. Hey, der var du ikke. Jeg skal bestemme over mit liv! Åh, fuck. Næste gang nu! Nej, det kan jeg ikke. Det er heller ikke det, jeg vil. Hej, jeg filmer en YouTube-video. Jeg er sgu. Hallo, hvis I ikke vidste. I gør? Så er det her lige blevet bygget. Vi kan give jer en rundvisning. Ja, det er her, hvor man spiller spil, som der er virkelig dårlige til. Ja. Se det. Og det er hende, der ikke kan finde ud af at hoppe. Må jeg lige holde den? Hey! Jeg kan Find mig. Ja, hvad ved du? Hvad? Hvad? Jeg sgu. Mana ini tetap menit. No. Yeah. Hej YouTube! 6-7! YouTube. Yes, it's one 6-7! Nej. Hold kæft. 6-7! Nej. Jeg har Åh, der er skidt. Halla, skal vi ikke lade som om, at jeg stjæler dit kamera og så ud, jeg med dig kæft mig for dig? Jeg filmer en video lige nu, så det kan du ikke. Jeg har lige sagt planen. Åh, fuck. Gotta go use. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Åh, fuck. Sjov af, jeg skal bare sidde og edite den med CapCut. Lige hurtigt. Halla, dude, skal vi ikke lege med den der? Jeg vil gerne flyve, okay? Jeg stiller lige den her, okay, dreng? Halla! Åh, så. 6-7! Stop. Hej YouTube! Er det YouTube? 6-7! 6-7! Jeg er Kalle, det er bare lidt myrdet. Ja! YouTube! Husk at like os så! Hallo! Nej, det får dig selv ind. Hallo! YouTube! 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 Kig lige på mig. Husk at like og subscribe på den her. Hvis du gør sådan her, så kan du tage en knap der. Hallo! Hallo! Du skal lave en video af, hvor der er to, der slås. Nu kan jeg sidde og filmer. Du skal lave en video af to, der slås. Okay, slås. Hallo! Fuck, jeg er I to slås. YouTube! Hvis I liker og subscriber, så sender vi et link til, hvor det Det er. er ikke YouTube. Hvad er det så? Det er viewers. Visninger. Personer, der ser vi. Det her det er mongolen i min klasse. Kim! Fight! 6-7! Fight! Stop kicking!
Tilbage. Oh fuck. Så må det bare være Mijuka. André! Nej, man kan skubbe dig, så er det sjovt. Det giver views. 10 likes, så skubber jeg ham der. Farvel. Holy fuck. 6, 7! Nej. Stoler ikke på dig. Stoler ikke på dig. Hold kæft. Nej. Det er slet. Det er slet. Lost 6, 7. Populær som jeg kan som nu. Stop. LeBron James. LeBron James. LeBron James. Stadig LeBron James. Hej YouTube! Her går hold. Nej, tak. Hende er bare bøs. Hold kæft. Hej. Hej, det her det er ham, der er den skælde mand.